2, 1, nu! Og så... Jeg klarer den ikke. Nej, det gør den ikke. Ved det ikke, jeg bare lige det her. Stop! Okay. Jeg tror, jeg skal have mere vand ud. Wait a minute. Hvornår klarer jeg den igen? Jeg har klaret den 2 gange i træk inden godt. I har set den. Hvis I har set den, like and subscribe. Ja. Husk at like det, subscribe. Og det er min video. But I'm med. Nej. Jeg var så tæt på. Hvornår klarer jeg den igen? Den er snart færdig. Jeg skal nok det. Så sæt den. Look what he did. Og så er det dig, der går frem. Det gør jeg. Nå, jeg har så det. Nå, men og så. Den er færdig.